Sten Østergaard, når du lige kigger op på måltavlen en gang, virker det så egentlig helt realistisk? Ja, ud fra vores anden halvleg, synes jeg, det virker utrolig meget realistisk. Inden kampen, der havde man jo ikke troet på, at vi kunne vinde så stort over Esbjerg. Man håbede selvfølgelig på, at når vi var på hjemmebane og i så god en kulisse her, at vi selvfølgelig ville tage sejren. Men det giver jo et ekstra skulderklap og mere selvtillid, når det er så stor en sejr, vi får. 17-19 ved pausen, og en del ting forsvarsmæssigt, der ikke fungerede i første halvleg. Hvad tænker du om de her to halvleg sat over for hinanden? Jamen, det er jo to vidt forskellige halvleg, synes jeg. I hvert fald forsvarsmæssigt. Der er nogle ting, der går galt i første halvleg, som vi får justeret i pausen. Og vi står meget mere kompakt og godt sammen i anden halvleg. Og så tager Engler en masse gode bolde, som vi så kan løbe kontra på i anden halvleg. Det er egentlig sådan, jeg ser, der er forskel i de to halvleg. Hvordan lykkes I med at... I mangler Sabine Jacobsen derinde. Ja. Hvordan lykkes I ligesom med at steppe op der i halvlegen uden hende endda? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, vi ved jo, hvem der står i forsvaret. Vi kender jo også godt hinanden, selvom at Sabe ikke står inde i træerne, så har de andre jo også stået sammen før. Så det er ikke sådan, at man var urolig over, at Sabe ikke skulle være der, men jeg synes bare, at vi står rigtig godt i anden halvleg og er glad for, at vi kan få justeret det så godt, som vi gjorde. Det så ikke helt så godt ud i første, men at vi så kan vende det så meget, og det bliver så godt i anden halvleg, det jeg synes jeg er rigtig sejt. Hvad tænker du så omvendt om de her 38 imponerende mål, I får lavet? Hvad er det, der lykkes for jer? Jamen, først og fremmest er det jo kontraen. Jeg synes, vi løber sindssygt godt i dag og får straffet dem rigtig godt i kontraen. Så får vi også nogle lette mål i anden halvleg, hvor vi bare kan kaste i tom mål. Og så spiller vi struktureret og klogt i angrebsspillet og får mange gode mål der også. Og selv sagt en god åbning, I får på hovedrunden. Hvad siger du selv? Jamen, det er jo bare super fedt. Vi har glædet os rigtig meget til at gå i gang igen med Champions League, og få sådan en start her, det giver bare rigtig meget selvtillid.